med indianer derinde. Der plejer også at være herovre. Plejer der også at være den der krokodille med et ben i munden. Det gør den også. Den er der også. Man kan se dens næse der. Men den virker nok ikke mere. Jo, det gør den. Har I set, at det ikke er Hvad med ham derinde i båden? Kommer han? Nej, de ændrede det til skeletter. Eller jo. Prøv at se skelettet. Ja. Den må spise to. Tror I, vi så nogen, der stod op? Og heksegrøde. Ej, den der port derovre. De der, der Mor, er der en QR-kode, eller? Mor, er Kan der... du huske, hvad der var, man skulle sige, for at porten åbnede nu? Nej. Prøv at se, der er en slange der også. Skal man ikke sige, Lige op. Sesam, luk dig op. Sesam, luk dig op. Ja. Nej, det er ikke en trailer, det er en trailer.